Undersporing, en mulighed for sæsondebut nu. En tur til Polen, hvordan ser du frem til det? Jamen, selvfølgelig er jeg glad for at være en del af truppen igen. Det er set frem til. Jeg ved, at holdet har præsteret rigtig godt, så at kunne være en del af det, det er skønt, så jeg ser frem til at være tilbage. Jonas, er der forskel på, hvordan man lader op til sådan en europæisk tur, og så hvordan man lader op til en almindelig Superliga-kamp? Jamen, det er jo klart, at der er nogle rejsedage, hvor man lige skal tænke lidt over, hvordan man sidder, og hvordan man spiser osv. Men når der først er kampdag, så er det fuldstændig ens. Så om det er Superliga i Europa, det er lidt ligegyldigt. Det er vigtige kampe begge steder, så det er meget ens. Nu sidder vi i bussen på vej til Billund lige om lidt. Hvornår begynder den her mentale opladning egentlig? Jamen, det er den allerede gjort nu. Altså, det er klart, at man skal bruge en dag på at rejse nu. Og så er det vigtigt, at man forbereder sig godt som muligt. Så når vi kommer til Polen, så får vi en fin træning. Og så er det vigtigt, at man får en god nat søvn, så man er klar til i morgen. Så allerede nu, så begynder man at have tankerne på ret sted. Kan du lige til sidst fortælle, hvad er det egentlig, der har holdt dig ude her i sæsonstarten? Jeg har haft en overbelastning i min lyske, som jeg spillede lidt med i slutningen af sidste sæson også. Nu har vi så valgt at få 100% styr på det. Og jeg har været i gode hænder i forhold til vores fysioterapeuter, og de har fået fint styr på det. Så det går rigtig godt fremad nu, og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan holde det væk.